overskud. Ja, der er sgu ind på stregen. Og så lykkedes det langt om længe for Tunesien. Ja, indspil til Rescoe på stregen. Et frikast til Tunesien. Ja, så er Iversen er ganske utilfreds. Rescoe mener, hun simpelthen lader sig falde. Ja, der kommer også en 2 minutters udvisning til Sara Iversen. I hvert fald kan man kigge op på måltavlen og konstatere 24-9. Det bliver til 24-10 nu. Corona Cheba, hændingsscoring. Jeg har kommenteret flere gange. Der er muligheder for Danmark. Ja, Brasilien har virkelig ikke spillet noget god håndbold. Er faktisk den største negative overraskelse, hvis man kan sige det sådan. Tunesisk straffekast. Også 2 minutters udvisning til Eline Jørgensen for at flå Rescoe ned. Ja, selvfølgelig. De ting, der kan ske, når man ligger og træner fire volder, forsvinder fuldstændig i den her 5-1-formation. Der er vi. Scoring fra. Og der er Rescoe. Naturligvis assisten fra Mona Cheba.